Ja, yeah, må jeg godt lige have lov at se billetten der? Ja, tak. Ja, må jeg gerne have lov at se dit klippekort? Ja, tak. Og de sidste tre der? Ja, tak, ja, tak, og ja, tak. Du, Jacob? Ja? I weekenden, der kørte jeg sådan lige en bitte smuttur i Skodaen til Himmelbjerget, ikke? Ja, det gør du, vel. Så tænkte jeg, nu vil jeg altså godt nok finde ud af, hvad jeg kan få Skodaen op på. Hurtigt kunne så køre. Ja, du ved ikke lige der ved fund og bakke, ikke? Ja. Det er ligesom om, der går det lidt ned af, ikke? Tænk dig engang. 104. Det vil sige, mellem 104 og 105. Du tror jo også helt klam i hænderne, ikke? Synes du ikke, det er hurtigt, da? Ej, det er altså ikke så. Hvis man for eksempel sammenligner det med en rumraket, så er det jo ikke så hurtigt alligevel. Sådan en, den flyver med over 44.000 km i timen. 44.000 km i timen? Det er uforsvarligt nu. Allerede ved 95, der begyndte den at ryste lidt. Ja, men nu skal du også tænke på, at alting i sådan en rumraket, det er jo lavet specielt til de høje hastigheder nu. Selv magen er lavet specielt. De er jo vægtløse deroppe. Vægtløse? Hvad vil det egentlig sige? Ja, det betyder, at så vejer man ingenting. Ja, de finder på så meget nyt, jo, det inden for det der... Nej, det er ikke sådan. Altså, hvis du nu for eksempel tager et stykke rugbrød med spejepølse... Ja, et stykke rugbrød med spejepølse, ja. Du har da aldrig fået en spejepølse med ristet løg, uden der er remoulade til. Nej, det er rigtigt, nu du siger det. Hvis man får en spejepølse med ristet løg, så er der altid remoulade til os. Jamen, det er fordi, der skal være noget til at holde magen nede med, du. Ja. Det er det samme op i en rumraket. Hvis der ikke var remoulade på spejepølsemagen, så ville de ristede løg jo flyve rundt i raketten. Nå, ja, det er det klart, det har jeg aldrig tænkt på. Jamen, vil det så sige nu med morgenmad, ikke? Der kan de ikke få spandedag, fordi jeg synes, at dit spandedag, det krummer. Åh, det kan de nu godt, men så skal der da være en sammenkogt ret, du. Mm. Ved du for øvrigt godt, at Danmark, de samarbejder med amerikanere om mad til astronauterne? Nej. Hvad laver Danmark? Vi laver den der tyk brun sovs til alle astronautretteren. Det er simpelthen sovsen, der holder det hele nede deroppe, ikke? Jeg kan godt sige, at leve i sådan et rumskib, det er helt specielt, dog. De må for eksempel heller ikke have nogen personlige ejendele med deroppe. Det er da lidt synd for dem, synes jeg, ikke? Jamen, det er vist fordi, at der har været en astronaut engang. Han havde taget nogle personlige ejendele med deroppe, selvom han havde fået via, han ikke måtte, dog. Da han tager nøglerne med til sit hobbyrum, ja, fordi han sagde, at han var træt af, at ungerne de gik og roligt, når han var oppe og flyve i raket. Ja. Og så han taget et billede af konen med. Og da de så var inde i raketten, der gik det rimelig godt. Ja. Det der billede af konen, det fløj jo bare rundt. Ja, uden bare vægtløs. Ja. Men da han så skulle ud og tjekke reservehjulet, da han så åbner lugen ud til verdensrummet, så flyver billedet fra ham, og går ind i fast kredsløb om jorden. Det må egentlig være en underlig fornemmelse for hende. Men konen, hun blev stiktossig, da hun fik det at vide, du. Nå, hvorfor? Jamen, det var vist nok noget med et billede. Det var et, der var taget, du, hvor de havde fået noget vin og sådan noget ved en sankthansfest. Og hun sagde sådan en umoderne blomstret kjole. Og hvad jeg sådan kunne læse mellem linjerne, så var det vist også før, hun kom med i vægtvogteren. Jamen, jeg synes, det var der grund til at blive så stiktossig over det. Jamen, hun påstod, at hvis russerne de opfangede det billede, så ville de bruge det til afpresning. Nå. Men jeg kan tænke på en ting, Skoda, ikke? Ja. Laver de egentlig rumskib? Nej, det tror jeg ikke. Men på den anden side, ser du, motoren den ser jo allerede bag i.